Invidaen lever af at lave miljørigtige løsninger, og det har vi faktisk gjort gennem 20 år uden at være certificeret, så det er selvfølgelig naturligt at spørge, hvorfor vælger vi så at blive certificeret netop nu. Men svaret er faktisk ret enkelt. Det gør vi, fordi at både ISO 9001 og 14001, det giver rigtig god mening, både i forhold til vores kunder og i forhold til vores medarbejdere. Og de har taget rigtig godt imod det. Systemet er let anvendeligt i deres hverdag, og det gør, at vi kommer til at arbejde endnu mere systematisk i den måde, vi udfører vores projektarbejde på. Det har været meget vigtigt og et stort fokusområde for os i udarbejdelsen af det her certificeringssystem, at det ikke bliver en byrde for vores medarbejdere, men netop bliver en gevinst for vores medarbejdere og for vores kunder. Og det har vi på sædvanlig invidagenvis gjort ved at involvere medarbejderne i processen. Vi har haft et panel på 10-15 medarbejdere, der arbejder med mange forskellige typer projekter med indover, og det har netop sikret, at det system, vi endte op med i sidste ende, det er smidigt, og det kan bruges lige godt til de helt små projekter, som til de store projekter, hvor man er projektleder for etableringen af et nyt renseanlæg. Uanset om man arbejder på et kontor i Aalborg, eller i Kastrup, eller i Silkeborg, eller i Aarhus, eller i Sverige for den sags skyld, så har vi en bestemt fastlagt måde at gøre tingene på. Det er vores erfaring, at innovation og kreativitet trives bedst, når der rent faktisk er nogle rimelig faste rammer for afvikling af processerne. Og det er lige præcis det, ISO-certificeringen sikrer, nemlig nogle gode strukturelle rammer for projektafvikling, så vi kan koncentrere os om at lave innovation og gode løsninger inden for vores kerneområde.